Hej da, så blev det 19. december, og vi er nået noget, der ligner juleferie. Hvad får I tiden til at gå med? Jeg har lige set på Epic Games Store, og det her det er ikke noget sponsoreret noget, men jeg så lige, at Red Dead Online, den koster kun 37,25, så det er jo ret billigt og meget oplagt, hvis man har lyst til at prøve den. Ja. Hej Skat. Og Kat. En af dem i hvert fald. Så hvis I har lyst til at prøve det, Red Dead, så sig til. Endelig til, fordi vi er nogle stykker, der spiller det. Og så kan vi lave en posse. Skyde nogle banditter måske. Vi må se, lad os gå til kalenderen. Den 19. Det er meget tæt på Chili Claps' hoved her. Og der er noget igen i dag. Kan man sige. Nej, der kan du godt være med, skat. Vingummi, ja. Netter. Og det er lige her citroner. Og der kom Tilde lige, jeg mener ikke, hvad citron og ingefær. De smager dejligt. Så dem skal jeg lige nyde, mens jeg skyder nogle banditter sammen med Martin. Jeg har Martin liggende på røret her. Og han lod ikke at snakke så højt, så man kunne høre det inde i videoen. Har vi så på Discord og spiller Red Dead Redemption. Det er hyggeligt. Skål, folkens. De er gode. Det er godt lige. Camilla havde ikke lige hår til at være med i dag, så hun sidder her og venter på at komme op på hendes plads. Så må jeg trække tiden lidt ud. Hvad er en vingummi? Skål. Det kan være, hun vil være med i morgen. Det må vi se. Og for spildt hun lige chancen for en etter. Ej, det går nok. Det går nok. Jeg tror ikke, der er noget, der slår ind i alle de Chili Claps kalenderen. Det vil overraske mig meget. Så kan man få det galt i halsen. Men Red Dead Redemption til 37,25 på Epic Games Store. Så kan vi være, at vi ses inde i spillet. Glædelig jul.